Svend Ole har været en rigtig god overbo i næsten 30 år. Vi har faktisk ikke rigtig hørt noget til ham. Men det er slut nu. Jamen først troede vi, han var ved at træne til en eller anden actionfilm. Eller han holdt fest hver eneste nat. Han er nærmest som et vilddyr. Især om natten, vil jeg sige. Altså, huset er jo ikke lavet til den slags øvelse. Svend Ole? Nu har vi jo så fundet ud af, at han skal være med i Vild med Dans. Svend Ole! Jeg håber virkelig, at han er en af de første, der bliver sendt hjem, fordi ellers bliver vi nødt til at sælge lejligheden. Træningen til Vild med Dans er i fuld gang. Glæd dig til at møde Svend Ole Thorsen og resten af Danmarks modigste dansere. Fredag kl. 20 på TV2. Vild med Dans præsenteres i samarbejde med Castello.